Velkommen til Køkken Fandango. I dag er vi kommet til Skanderborg, fordi at der er smukfest. Ej, det er sgu da slut. Fordi at jeg må ikke være på substans, fordi det er fredag. Og hernede kender vi ikke hinanden godt nok til, at de siger, at det er pisse irriterende, at du er her. Så derfor har jeg fået lov at bruge køkkenet lidt her for morgenstunden. I dag skal vi lave sådan en dal-lignende ting noget, som jeg rigtig godt kan lide. Og det er super, det er simpelt. Det er løg, det er hvidløg, det er chili, det er linser, det er karry, det er hønsefong. Eller grøntsagsfang, hvis man er veggie, så kører på det. Så skal der et par æg i. Så er det faktisk det, en lille smule kaj. Tricket er, at det er super, altså det er sådan en one pot ting, om man vil. Så det er sådan rimelig simpelt at gøre. Vi starter bare lige med at tage løg. Ups. Snitte. Lige om lidt. Nej, der er nogen, der har glemt at stille en skraldespand op til mig. Det er det værste. Vi starter med bare at tage løget og snitte det sådan rimelig fint, like so. Vi skal bruge lidt mere, tror jeg. Det er sådan lidt sjovt med sådan noget, der med linser i, ikke? Altså det er sådan lidt enten så, men når jeg snakker med folk, enten så er de bare totalt til det, eller så er de bare overhovedet ikke til det. Jeg er sygt meget til det. Jeg elsker linser. Men resten af min familie er overhovedet ikke til det, så jeg får det sådan cirka aldrig nogensinde. Vi skal bruge lidt hvidløg også. Det er alligevel sygt nok hvidløg for fandango. Der er altså langt imellem. Det er lige her. Ja, det er fint nok, synes jeg. Det bliver kun et fed kamera. Det bliver for meget. Snitter vi bare sådan her. Det skal også bare køre sådan en lille smule til den fine side. Snit. Godt. Så skal vi bruge en bestegepande. Eller en, hvis man har en sin yndlings sauteuse eller noget af den der. Så bruger man bare det. En shot olie på. Der er nok... man skal ikke være fedt med olien med sådan her. Lidt mere. Så smider vi løg og hvidløg på. Bada bing. Så mens det lige sådan står stille og roligt, det skal ikke sådan branke eller brune eller noget, så det skal bare have en lille smule varme. Så tager vi en chili. Der gør vi bare sådan her. Kerner og hele baduljen. Bed om. Jeg må godt smage noget sådan her. Ups, på med den. Hov, René, må man egentlig godt bruge en stålske ned i sådan en stegepande her? Ej, det må man bare, det er en super dårlig idé. Jeg finder lige en anden ting. Den der, for eksempel. Ja, det her, det skal bare have sådan noget. Minuts penge eller noget. Stille og roligt, så kan man lige tage en kop kaffe med. Godt, det giver lidt mere varme, kan jeg mærke, og lidt mere olie. Right. Så det vi gør det næste her, det er, at putter vi vores kære linser på. Dem her, de har fået hele turen. Så det er sådan lidt snyd. De er bare ready for use. Det er sådan lidt forskelligt. Nogen skal skylles, og nogen skal ikke skylles. Og dem her er selvfølgelig skyllet, men der er også nogen, der skal ligge lidt i blød og sådan noget. Det behøver vi ikke her. Jeg tager lige lidt flere, kan jeg mærke. Sådan der. Godt. Så skal vi bruge lidt karry. Det er nok sådan noget 2 spiseskefulde, tænker jeg. Godt smage lidt. Igen. Godt smage lidt. Må det godt smage lidt? Det må godt smage lidt. Og så rister vi egentlig bare lige det stille og roligt af her. Det er altså sådan en gang, du ved, 25 minutters aftensmad, det her. Hvis man er til sådan noget. Hvad koster en krone at lave? Eller... måske lidt mere end en krone. Godt. Så når vi er der, så tilsætter vi vores hønsevogn. Ups. Vi giver den en dåse kokosmælk. Ups. Rør. Øj, smell really good, hva'? Ja. Det er bare nu, er det sådan mega lækkert. Ja, det er mega lækkert allerede. Altså, man kan ikke spise det endnu, vil jeg sige. Det bliver man fisk med træt af. Så skal det egentlig bare stå og simre. 20 minutter. Agtigt. Er mit bud. Skruer vi lige lidt ned. Og tager tid på 20 minutter. Vi prøver med 18. Simpelthen ikke det er nok. Ej, ikke helt i 20. Det kan godt passe sig selv. Man må godt bare lade det stå. Det tror jeg bare, jeg gør. Jeg går ud og så går jeg også ud og passer mig selv. Jeg kan man lige rydde op imens, du ved. Drik lidt mere kaffe. Hygge sig.
Cool. Vi er 20 minutter inde på vores linser. Så vi kan lige prøve at smage, om de er færdige. De skal bare være møre. Jeg må godt sige, at jeg vil lidt bid i. Skal jeg have lidt salt? Nej, det smager det godt der. Peber. Giver vi det lige? Nej, det venter vi lige med. Nu rører vi lige. Hvis man nu synes, kan man godt give det lidt mere ved. Men vil have, han skal være give lidt mere fonge eller et eller andet. Eller lidt mere kokosmælk. Vi giver det babyspinat her. Rør og rør. Ja. Yeah. Og så kan man sådan lige lave et lille hul her. Like so. Så slår vi lige et æg ned i det. Whoopsie. Et hul mere her. Whoopsie. Og et hul mere her. Hvad tror jeg, der sker der? Et whoopsie. Et whoopsie æg. Så er vi faktisk bare der, at når æggene de så ligesom sådan samler sig. Blommen må godt være blød. Hviden skal lige sætte sig. Så er det færdigt. Alright, jeg tror vi vil være der nu, så ser vi sådan cirka sådan her ud. Det kan godt være sådan lidt blødeæggende, hvis man føler for det. Det er sådan lidt en smagssag. Jeg kan godt lide, når de er lidt bløde. Vi har smagt det til. Alt er godt. Så det man egentlig bare gør nu, det er, at man fisker bare fisk. Så man kan få det op med, uden det går i stykker. Hvis man nu ikke kan, så er det også okay. Det skynder mig lige at sige. Syg disclaimer der. Du kan godt se det ikke, Benny. Prøv at se, hvor nemt det er. Det her passer sig selv. Du kan bare sidde og se Eurosport imens. Du kan bare sidde og se setup. Du kan bare sidde. Du kan bare sidde og se Minecraft imens. Ser du de der Minecraft videoer? Nej, jeg har lavet dem. Har du lavet dem? Jeg er simpelthen for gammel til at vide, hvad du egentlig har lavet, Benny. Godt. De ligger der. Estragon skulle jeg sige. Koriander for fanden. Du må ikke sige for fanden. Nej, okay. Koriander for pokker. Det skal vi på. Jeg ved godt, der sidder alle jer derude, der bare sådan, koriander, den smager sæbe, hvad er spurgt. Vi skal have ost på. Det er ikke så darlagtigt, men vi har bare lyst til det. Det er bare gammel parmesan, det her. Og så skal vi lige smule limesaft på. Because hyggelig. Tadan. Og 6 store olivenolie, så okay, det er store 6 store, hvor det er godt se. Bang. Færdig! Ej, det er sgu da lækkert, hva? Hurtig aftensmad, eller frokost, eller morgenmad. Det smager altså så foderen sådan her. Det smager fucking godt. Det synes jeg bare, du skal lave. En ren femmer. Det er det. En god tid. Sådan er det tit, når jeg vurderer ting. Jeg har heller ikke fået noget at spise i dag, så jeg bliver ret hurtigt begejstret. Det smager virkelig godt der. Det synes jeg bare. Og det er så sindssygt nemt at lave. Det kan du lave også, Benny. Jeg ved godt, jeg var ret imponeret over det, der du lavede sidst. Med de der nachos, som jeg har gået. Men det kan være, at vi skal få give det her et skud. Det laver sig selv. Hold kæft, det er varmt. Jeg tror bare, det er det. Få købt nogle linser. Få købt nogle æg. Så kom i krig med det her. Fuck, fedt, at du er med. Husk at like og subscribe og alt det der halløj. Vi ses.